Video 15 del 14. Hvordan jeg malede denne strand solnedgang om månen. Jeg blandt nogle sorte med koboltblå og maden der er hvid. Mængden af hvide til stede i blandinger bestemmer mørkeblå farve. Jeg bruger den mørkeste del af blandingen til at male skum på vandet. Jeg tilføjer lysere blå på toppen af de mørke farver. Jeg bruger den samme blå for at male refleksioner af himlen på vandkrusninger. Jeg maler linjerne i kanten af vandet. Den blå maling af vand ikke blandes med de brune af sandet. Jeg maler noget vand på det våde sand med samme mørkeblå. Denne lektion fortsætter i del 15.